God aften. God aften. God aften. God aften. God aften, så er der nyheder. Mediebilledet i Danmark har udviklet sig meget i løbet af de seneste år. Indtil 2. verdenskrig repræsenterede aviserne en bestemt klasse i samfundet, men i efterkrigstiden blev stort set alle aviser frigjort for deres tilknytning til partierne. Den første TV-avis kom i 1965 og var i sort-hvid. Det var ikke andet end en nyhedsreporter, der læste en række telegrammer op. Nyhedsudsendelsen var præget af afsenderorientering, som bestod i at oplyse borgerne om samfundet. Dette var forkortet OBS. Man så altså borgeren som en, der blev talt til og ikke med. Danmarks Radio var oprettet som et statsejet og politisk kontrolleret organ og blev underlagt public service forpligtelser ved kanalens oprettelse. Dette betød, at DR skulle være politisk neutrale og objektive. De skulle informere borgerne om de politiske og økonomiske forhold i samfundet. De senere år har nyhedsudsendelser vendt public service-idealet om, så der er tale om modtagerorientering i stedet. Nu fokuserer TV-avisen på information til samfundet om borgeren. Dette kaldes OSB, hvilket vil sige, at medierne tager mere udgangspunkt i seernes ønsker, i stedet for hvad den politiske og økonomiske elite i samfundet ønsker. Nyhedsudsendelserne er blevet kommercielle, hvilket betyder, at de fokuserer på høje seertal, da dette kan få private annoncører til at købe reklametid hos dem. Stigende konkurrence og fokuset på borgeren som individ betyder store ændringer for nyhedsudsendelserne. Dette er der både positive og negative vinkler ved. Noget positivt er, at nyhederne er blevet mere for alle. Tidligere skulle man have meget faglig viden om en masse områder for at forstå udsendelserne. Men nyhedsudsendelserne kan også siges at forsimple virkeligheden. I stedet for at informere borgeren om vigtige politiske og økonomiske strukturer i samfundet, handler udsendelserne om personer, konflikter og dagligdagsproblemer. Nyhederne er altså negativt set blevet personfikseret. Allerede kl. 21, lige efter Ørnen, er vi tilbage med friske nyheder. Vi ses.